Officielt hjertelig velkommen til Varnum Efterskole. Vi har været tørlagt i 6 uger nu, og nu trænger vi til noget vand. Det falder lidt uheldigt, vil jeg sige, fordi vi skulle have siddet på den store plæne herude med den store, flotte hovedbygning som baggrund. Vi skulle have mærket suset af de unge mennesker, som søger op sammen med jer, kære forældre, til en fælles samling på Varnum Efterskole. Det er en historisk dag. Det har aldrig nogensinde været regnvejr på nye elevers dag før. Og nu kan I ikke ligge søndag den 26. længere. Men I er super fede, I kan omstille jer hurtigt, og I håber, at jeg er her alle sammen. Det er ikke til at vide, fordi dem, der ikke er, skal ikke sige det. Men jeg håber, at I er alle sammen i kontaktgrupperne fra 21 og op til 49. Det hedder Olof Storm, er forstander. Jeg tager jer lidt igennem programmet her til fællessamlingen. Når vi er færdige med det, så skal eleverne følges med deres kontaktlærere. Jeg har fået et skræmmende spørgsmål fra en forstander. Hvad er dit kontaktgruppenummer? Det vil I vide lige om lidt. Og hvis ikke I ved det, så står det i jeres program under den lærer, I var til samtale med. Der står der et nummer ud for. Det var jeres kontaktgruppenummer. Og så når vi slutter af her, så står lærerne for at gøre det nemt med et skilt, der kan ses op i luften. Og der går eleverne hen. Så bliver vi forældre og voksne, vi bliver siddende her til en gang forældreorientering. Og så er det så dejligt, at I får faktisk at se jeres elever se igen. I beholder dem ikke. De kommer her tilbage igen, når der er gået en times tid, og så skal I ud og høre om profilfag. På nuværende tidspunkt, der skulle I meget gerne, de fleste af jer, have været herinde og lige snuse lidt til nogle profilfag herovre, og snakke lidt med de forskellige elever, der er tilbage, efter der jo er rigtig mange varme elever til Aalborg Karneval i går. Yes. Så der er ikke så mange elever på skolen i dag, som vi egentlig har troet og regnet lidt med. De har været til Karneval, det er en fest. Og så skulle I gerne have prøvet skolepakke, tøjpakke, ind i kultursalen herinde, og I skulle også gerne have fået en Varnum Nepal rygsæk eller en Varnum rygsæk, så I har lidt til at have forventningerne i indtil sommerferien, indtil vi starter. Godt, vi starter med at synge en fælles sang, og det er Livstræet. Og der vil jeg sige til de unge mennesker her, at I må godt blive siddende i omklædet, men jeg forventer, at alle jer sidder på en stol, I rejser op i omklædet. Er I med på det? Lad os lige vise de unge mennesker, I kender den her, og jeg skal nok reagere lidt. Livstræet af Hu er efterskolens hussang, eller vores bedste sang, fordi den handler om den her rejse. Det er at blive voksen og skulle tage stilling til det liv, vi skal leve, og måske også skulle leve med det pres, det er at skulle leve op til alt muligt, men samtidig huske på, at vi alle sammen er for at få det bedste ud af det sammen, og bruge den fred, vi får og har, bedst muligt sammen, altså ture at leve livet. Så det er sangen om livstræet. Yes. Og I er nødt til at synge rigtig godt med. Thank you.
Tusind tak. Du er rigtig god til forældre. Ja, så er vi kommet til det program, der skulle hedde formandens tale. Han holder tale over i den anden hel. Så nu er det Ulla, der holder tale. Forstanderens tale. Det er sådan, at jeg hver år skriver min tale ned, og så glemmer jeg den igen. Fordi når jeg ser på jer, så lægger det så mange følelser i mig, og så mange historier, at jeg simpelthen er nødt til at sige, nu er der bare lige én historie, der er den vigtigste. Og den aller vigtigste historie, det er historien om Rahm efterskolen. Historien er om, hvordan vi for 20 år siden besluttede, at vi ville lave en efterskole, hvor man havde den frihed, at man som ung menneske for første gang ikke fik et pakkeløsning, ikke bare fik et skema for hele skoleåret, men selv var med til at forme det skoleår, som man tog hjemmefra for at få. Og det er den historie, som Rahm Efterskole har bygget på i 20 år nu. Kære forældre, det kræver ekstremt meget mod at sige farvel til sine børn, sende dem helt op til Rahm. Men jeg kan trøste jer med, at Rahm betyder stedet i midten, så i virkeligheden er det kommet hjem. Det gør det. Der er 62 gerne familier til. Viborg, Thisted, Aalborg Domkirke. Her er det absolut mest mørkeste himmerland, det sjovske himmerland, der ligger den første frie folkeskolelæreruddannelse for 175 år siden. Og der var højt til loftet herude, for der var langt til København. Og derfor er det også her i Rahm, at der ligger en efterskole, som er uafhængig af bagland i forhold til politiske, religiøse, idrætsmæssige retninger. Der er simpelthen ikke andre end jer, end os, der bestemmer, hvad vi laver sammen i det her skoleår. I har gået i friskoler, I har gået i folkeskoler, I har gået i regnbueskoler, I har gået på Rudolf-Steiner-skoler, I har gået på alle skoler. Jeg der sidder her, I har gået på internationale skoler. Og alle steder har der været en pakke, fordi man skulle styre lærernes arbejdstid, hvilke fag I skulle have, hvad politikerne synes, I skulle undervise sig i. På Rudolf-Steiner-skolen, der er I hovedpersonerne i forhold til at forme et skoleår, der giver jer mening, der giver jer lyst til at lære mere, og som giver jer retning i forhold til jeres videre uddannelse. Og lige. Kære forældre, at være her i dag må være yderst besværligt en søndag eftermiddag. Men tak fordi I tager besværet, og du også har tillid til forhåbentlig, at jeres unge mennesker får lov til og kan indfri det at flytte hjemmefra og være en del af det her forpligtende fællesskab, hvor en stor del af ansvaret for skoleåret sker og ligger i fællesskab med os voksne. Kære elever, at have ansvaret for et skoleår, det er noget nyt for jer. Det er også nyt at flytte hjemmefra. Det er også noget nyt at skulle møde nogle venner, som ikke er mor og fars omgangskreds, som ikke er klassekammeraterne, som ikke er dem, I har mødt i jeres lokale nabolag, som ikke er dem, I har gået til sport med, men hvor der vil være 525-30 unge mennesker at vælge imellem. Og når man vælger en ven, så vælger man det, som man gerne vil matche som den bedste af sig selv. Og vi på Rahm, vi giver rigtig meget til hinanden. Og når man har prøvet at finde venner selv, som man ikke har fået forærende igennem forældre, eller skole, eller sportsklub, eller andet, så bliver man bare enormt god til at være robust, for det er ikke alle, man kan være venner med. Får man øjenkontakt med en på Rahm Efterskole, så siger man hej. Vi har simpelthen en hejkultur, hvor man hilser på hinanden, og hej går på alle sprog. Så det at have den oplevelse af, at man bliver hilst på om morgenen, når man får den anerkendelse, det er en total døråbner til venskaber. Så husk det. Den, der sidder ved siden af nu her, det er et kommende ven. Det er måske endda også en kommende roomie, altså værtskammerat. Det er måske endda også en kommende dykkerkammerat, eller sejl, eller danse, eller cheerleading, eller gastronomi, eller og så videre kammerat. Og i løbet af skoleåret, der bliver mødt nye ansigter næsten hver dag, for der er en ekstrem mangfoldighed på Rahm Efterskole. I vil møde unge mennesker, der kommer fra Nordjylland. Er der nogen her? Er der nogen fra Midtjylland? Er der nogen fra Sønderjylland?
Fedt. Er der nogen fra Fyn? Modigt. Er der nogen fra Sjælland? Hold op. Yes, så I er alle sammen fra alle dele af verden. Og i den anden sal sidder der vist lige så mange som jer, og det kommer også fra hele verden. Fra hele verden. Så hver gang I har et fag, hver gang I har et nyt profilfag, hver gang I vælger nyt, så kommer du til at møde nogle nye venner. Til det kommende skoleår, der har vi lavet noget nyt. Og det er jer, der hører det allerførst. Jeg har ikke skrevet om det her, hvad vi blev vide, at det var gået igennem i fredags. Så derfor har jeg ikke kunne fortælle jer om det. Næste skoleår, der bliver det sådan, at vi har købt den lokale folkeskole. Den skal desværre lukke, fordi der er ikke elever nok, og det er der heller ikke i nabobyerne, så man slår folkeskolerne sammen og laver en større skole. Det betyder, at det her på den anden side er 5.000 kvadratmeter. Det ligger lige 100 meter fra, hvor I sidder. De 5.000 kvadratmeter er bygget som noget af Danmarks bedste skole, de klyngeskoler. Og da vi på Randløbsskole underviser i niveaudelte hold på alle fagene, så kan hver fag få en klynge, og niveauerne kan være i samme klynge. Så matematik er i 5-6 klasseværelser, dansk er i 5-6 klasseværelser, og engelsk osv. Det betyder, at lærerne faktisk kan sende jer ud i den her klynge, som er på størrelse med halvdelen af halen, eller der hvor I sidder på det røde tæpper her. Og så kan I lave arbejde på tværs af de forskellige niveaudelte hold, men I kan også sidde og arbejde med forskellige lærere her. Så det bliver helt vildt fedt. Jeg har så bor i seminariehuset og tænkte, at jeg kan gå i nattøj og kickdappers 300 dage i løbet af skoleåret, og så behøver jeg ikke tage sådan noget efterskole uden tøj på, jeg kan bare gå indenfor. Nu skal alle så til at gå i skole, så nu skal vi alle skal gå til den gamle folkeskole. Den kommer ikke til at hedde folkeskolen, den kommer til at hedde noget andet, vi er lige ved at lave en afstemning. Men det var i fredags, vi fik at vide, at vi kunne købe, så bliver det sådan der. Til gengæld for jer i seminariehuset, så bliver det også sådan, at der kommer rigtig mange fællesstuer og værksteder og så videre i de gamle klasseværelser herover, for det savner vi bare savnet i mange år, og vi gerne flere fællesarealer. Der kommer også til at være værksteder med teknologi og kunst og design, og der kommer også til at være nogle steder, hvor man bare kan arbejde med projekter og et bibliotek mere. Så vi bruger alle de kvadratmeter, vi har, og dem har vi nu fået i alt 30.000 af. Så det er ret mange kvadratmeter. Yes. Vi mangler ikke plads, og jeg håber, I kommer til at opleve det her som en gave. I bliver de første, der oplever det. Så er det også sådan, at vi har købt nogle ekstra huse, og det har vi ikke for jeres skyld, men fordi vi skulle renovere hele kærhuset. Så når jeg der bor i kærhuset, så kan I se, at alle værelserne i den fløj med de store lejligheder, de nu er blevet totalt renoveret. Altså der er kommet nye loft og nye vægge og nye døre, og så kommer der nye elever og skal bo der, og det bliver mega fedt. Men i stedet for at købe pavilloner, når man bor i Varming, så er husene ikke så dyre, for ikke nogen hemmelighed. Så har vi faktisk købt 8 boliger, der ligger lige ved siden af kærhuset, som 30 meter fra kærhuset. Og jeg kan love jer for, at det er en kæmpe succes, fordi de har egen terrasse, de har egen stue, og man skal ikke kravle op ned ad trapper osv., og lærerne er lidt længere væk. Indtil vi købte et hus lige på den anden side, så nu bor der nogle lærere og prøver med. Så det giver en kæmpe frihed. Yes. Det var lidt omkring det kommende forandringer, der er til næste skoleår, og vi kan godt glæde jer, det bliver mega fedt. Om lidt så skal vi, der kommer nemlig en elevtale også, og Bjarne kommer, dejligt. Så skal vi have formandens tale. Så for mig og til alle sammen, jeg glæder mig, og vi glæder os rigtig meget til at se jer til den 11. august, til skolestart for et fantastisk skoleår på Randløs Skole. Med et nyt liv og en ny energi og masser af drømme og masser af forventninger. Put det ned i rygsækken og regn med, at alle har en lille smule rundt i maven, når vi starter. Sådan skal det være. Vi glæder os til at se jer. Bjarne Hedsgaard Nielsen, formand for Randløs Skoles skolekreds. Ja, kære alle sammen, det går ikke altid som præsten prædiker i hvert fald, så er vejret en lille smule anderledes end det, vi havde forudset og håbet på. Men hvor er det dejligt at se jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Det er rigtigt, som Olav siger, I er udgør cirka halvdelen, for jeg har lige været overbydet velkommen på den anden halvdel i det store sted. Hvor er det dejligt at se, så mange har fundet vej i dag og fundet vej her. Det er rigtig, rigtig dejligt. Men på vegne af efter skolens bestyrelse, så vil jeg gerne sige, at vi er helt
utrolig glade for, at vi har rigtig meget med på skolen. Vi er rigtig mange. Interessen er utrolig stor. Og til sommer, jamen, så er det, som Ole nok også har sagt, så er det elevhold nummer 21, som begynder her på skolen, og med 525 elever fra Danmark og fra hele verden, som spiller fra USA til vest, til Australien i syd og Thailand i øst. Så det er vi meget imponeret og stolte. Når man oplever efterskolelivet her i Randen, så kan man også blive blæst bagover alle de aktiviteter, som I elever og lærerne er med til at forme. Det er det, vi er her for, både elever og ansatte i forhold til at skabe meningsfuldt og dannet skoleår. Og det er utrolig unikt i efterskoleverdenen, at elever og ansatte kan foreslå og stemme om nye fag og modtage niveau i et undervisning i de fleste fag, men også at vælge nye interessefag flere gange i løbet af året, og dermed også rejse til fjerne dele af verden. Jeg vil som formand sige, at det er dit, og det er jeres skoleår. Det er ikke en pakkeløsning, vi har puttet ind på. I har skabt rammerne, og det er jer, der er med til at forme skoleåret sammen med et levende demokrati, hvor dine valg, de er utrolig vigtige, både for dig selv og for os alle sammen. Vi er helt overbeviste om, at det skaber ejerskab, og det skaber engagement, og det sætter uddannelse og dannelse sammen og i spil på en helt ny måde. Og så har vi også oplevet, at i det skoleår er væsentligt anderledes end folkeskolen, så det håber jeg er vigtigt. Når efterskoleformen er aktivt tilvalg, så er det med til at definere, hvad enkelt er. Og som rektor på Gardhjelm Gymnasium, så kan jeg skrive under på, at det også er med til at forme og forberede jer til en ungdomsuddannelse. Modenhed, robusthed, det er helt sikkert, at det kommer igennem udfordringer, og særligt gennem møde med andre voksne og andre unge, som er forskellige fra din egen baggrund. Her på Randen samler vi unge fra hele landet og fra hele verden, og det kræver rigtig meget mod at rejse hjemmefra til Randen, men det er også med til at give mod til at rejse ud i fjerne dele af verden. Den mangfoldighed og den forskellighed, som vi vil møde her i det kommende skoleår, det er vi helt overbevist om, at det vil give en helt uvurderlig indsigt i både andre og egne kultur og baggrund. Den erfaring og forståelse, den er nødt til at blive brug over de kløfter, som desværre lidt kan opstå mellem mennesker og lande. Krigen i Ukraine, konflikten mellem Israel og Palæstina, usikkerheden i samarbejde med USA, kommer helt sikkert til at fylde en hel del i jeres efterskoleår. Det kan lynhurtigt risikere at give mismod, men hvis vi i stedet tænker på, at efterskoleåret ikke kun er et uddannelsesår, men i høj grad også et dannelsesår, så giver det rigtig meget håb for fremtiden. For den, der oplever stor frihed og et aktivt demokrati, vil have helt sikkert de her værdier med i resten af sit liv. Vi er jo samlet for at forberede hinanden til efterskolelivet. Det er ikke en garanti for, at det bliver det bedste år i dit liv, men vi håber, at det bliver det bedste år for dit liv. Så kære forældre, på bestyrelsens vegne, de ansættes vegne, tusind tak, fordi I viser tillid til, at jeres barn skal gå et år på Randen Efterskole. Velkommen og tak for ordet. Ja, det var her, vi skulle have fælles dans. Men så har vi arrangeret noget mere unikt, nemlig at vi har Lisa og Ida, som vil holde tale for os, som er elever på nuværende elevhold, og ikke til karneval. So this speech is going to be in Danish and English, so everybody's going to understand something. So my name is Ida, I am 10th IG, and I live in Cairn, in the house right behind it. Hej, mit navn er Elise. Jeg er 9. klasse IG, og jeg bor også her på trænergangen, hvor der er halvtaner, helt oppe i soppen. Og vores hår, det er gået vildt hurtigt. Det føles lidt som om, at vi lige har været på første fælpladsrejse, og jeg sad ikke engang med at lære alle mulige nye mennesker at kende. Men om 4 uger, plus minus, så slutter vores skoleår. Og det har været et helt fantastisk år. This year you're going to meet so many incredible people.
Some of them you may not speak with at the end of the year, and some you will speak with every single day. Our friendship, we started in the start of the year where we met each other, but it's only a couple of months ago we actually became good friends and began to hang out together. This year for us has been perfect, and at the same time, not at all, because you're going to have really amazing times, but you're also going to have it very difficult and have it really hard because you are going to be away from home. You're not going to be in the same environment and with the same people, and it can happen a lot of things. So you just have to remember also to make this your year and make your own memories. Når man først starter på efterskolen, så tror man altid, at hver eneste dag kommer til at være helt perfekt, og man kommer til at have det sygt godt hver dag, men der kommer altså også til at være hårde dage. Der kommer til at være dage, hvor man ikke gider at tage team, eller en sociale batteri bare er helt udkørt, og man bare har brug for at slappe af på værelset, eller hygge sig med nogle tætvenner, og ikke hele tiden skal bare ud og op og køre og alt sådan noget. Og i løbet af året kommer man til at møde sygt mange mennesker, og især i de første to uger, hvor I ikke har telefon, og I skal ud og bare lære folk at kende. Det er to uger, der kommer til at være meget crucial for jeres år, fordi det der, I kommer højst sandsynligt til at møde flest mennesker, og jeg bruger jer til bare at komme ud, komme væk fra de trygge rammer og værelset, og måske ikke altid kun være sammen med familiegruppen, men også finde andre folk, også fra andre hus. Fordi så alle hus har gode egenskaber, kan jeg måske lidt bedre, men det kan men ja, der er alle hus er gode, der er sygt gode mennesker i alle husene, og det kan være, at du finder de bedste venner i de andre hus, og så vil det være trist, hvis du først finder dem senior. So we know it's safe to be in your room, stick to the same people, and just like saying the same thing. But it's so important to get out and meet new people. Because like we know that there's some in here that may know each other already from your old schools. And it can be really safe to stick with them, but it's so important to get out and meet new people. Like, the people you talk with in the start of the year may not be the people you talk with at the end of the year. It's definitely not that with me. And it is so important to be respectful to people, and especially your roomies, who you're going to hopefully live with for the whole year. And it has to be a safe and good place to be in your room. I løbet af året kommer jeg også til at få overskrevet en masse grænser, enten på værelserne eller på rejserne. Du kommer til at være på rejserne, kommer du til at blive på værelser med omkring de samme mennesker i en uge, to uger. Og det kan være rigtig hårdt, især hvis du har svært at sætte grænser, og du bliver let for dem overskrevet. Fordi så i løbet af året lærer du også at sætte de grænser, du skal have. Men sådan, imens du er i gang med at sætte grænserne og lære det, så kommer der til at helt klart være overskrevet grænser, og man kommer til at nogle gange have det lidt hårdt. Men rejserne er sygt fede, og det er helt klart noget, som man ellers er glæder sig til i løbet af året. So yeah, the travels are amazing, and it is so important to choose what you want and not what your friends want. You're going to get so many friends on your trip. I have not been on a trip where I knew everybody, and my first, last one, I didn't know anybody at all, really, that I was friends with, but I ended up getting so amazing friends. It's not because I'm with them every single day, but when I meet them in the hallway, I can always have so good conversations with them. And you're going to have so many opportunities this year with like seeing new countries and getting to see new cultures, meet people from the whole world. Der kommer til at være sygt mange fede ting, I kommer til at kunne opleve her på Ranum. Ting, som I slet ikke har kommet til at kunne opleve uden for efterskoleåret. Jeg ved mig, et af de mødte hinanden med, der hedder Model UN, hvor vi også lærte andre gymnasier at kende og mødte op med folk fra andre fra gymnasier. Og det er lidt den måde, vi fandt ud af, hvad det var, vi gør i til næste år.
And all of the events like also skydiving, ice hockey game, Duke of Edinburgh, and Global Factor, which was a musical our students helped with making. And it is so important to take some of these opportunities, like go out and just try some of these events, even though you maybe not think in the start that you would like it, but you can maybe end up really finding a new hobby that you're going to love. Jeg vil nok tænke, at der er rigtig mange af jer, der enten kender nogen, der har gået på efterskole, eller en søskende, eller så har I gået på en efterskole et år før. Og jeres år kommer altid til at være anderledes fra alle andres år, især fordi, at I kommer til at opleve helt andre ting, end alle andre har. Og så skal I huske, at I ikke skal prøve at genskabe nogle andres år, eller genskabe det år, I har haft førhen. Fordi det kommer til at være helt anderledes, man kommer til at møde helt andre mennesker, og man kommer ikke til hele tiden at lave præcis de samme ting. Så I skal huske, at det her skal være jeres år, og ikke en genskabelse af jeres søskende eller en af jeres venner efter skole år. Og de skifter til at være dansk og engelsk, og det er vi faktisk til på Amager Skole, så der bliver rigtig meget engelsk undervisning, og I også er til fællessamlinger og til beskeder osv. And for only you, only English-speaking people here today, there will be an assembly and a gathering for the parents as well, and that's going to be when the contact groups are leaving. You are going to meet up here with Matthew, our international head, and he will also present the program for the coming academic year as well. So to all of you students who did not understand any Danish at all, I'm so sorry, but you will learn. And it's a language shower to come to Denmark, and we will be better to speak English with you. And actually, the most spoken language for next year will be Spanish. So there's also a chance or opportunity to learn some young people from Mexico, from Spain, from other Spanish-speaking countries to learn, and then maybe to improve some Spanish words and language. Okay, kære forældre, kære elever, vi er ved en fællessamling herinde. Vi skulle have danset, vi skulle have sunget en sang mere. Det blev ikke til, måske er der nogen, der er glade for det. Men nu skal jeg have fornøjelsen af at beholde forældrene her. Og imens jeg siger det, så vil vores lærer gå herover på begge sider. Så vi trækker over til begge sider. Så vi har de høje numre her, henne, og så 21 starter derovre. Det er det, vi gør. Ja. Skal I på den side, så sidder I nogenlunde. Er det okay? Siger dem, der sidder på stolen. Du vil også sidde og sige det samme. Yes. Nu skinner solen lige om lidt. Jeg tror stadig, at bænken er meget våde, så vi gør det her. Er det okay? Yes. Hvis I ikke kan høre, hvad jeg siger, så vil komme til at orientere dig på. Der er altså rigtig røde løber. Det bliver på dansk det her, fordi så går jeg ud fra, at den der engelsk tale bliver gået over. So anyone English speaking, follow over to the cafe in the dining hall, will be in English as well. So når den her forældreopdragelse eller forældreorientering, det er faktisk en måde at afstemme, hvilke forventninger vi har til det kommende skoleår sammen. Vi ved, at der er nogle af jer, der er meget rutinerede efterskoleforældre. Vi ved, at det, der har søskende på andre efterskole før. Men vi ved allermest, at dem, der er nye i efterskoleverdenen, og det er der mange, der er på Arnhem. Altså, der er rigtig mange, der ikke har set andre efterskoler i Arnhem, for det er jo lige dem, der matchede ind på alle kriterierne, og så kommer man her, så bliver det her. Så kender I ikke til det univers, der er efterskoleuniverset. Og måske kender I heller ikke til vores rolle som skoler, og som ledelse, og som lærer, og som kontaktlærer, og husfælder osv. Og det vil vi godt tage lidt med ind i det univers. Vi vil også godt fortælle jer om skolens rammer og regler. Selvom det er jo skrevet på skrift, så kan det godt give mening at høre det en gang fælles. Og det første, der er sådan helt essentielt, det er samarbejde. Det er sådan, at når man som ung menneske rejser ud i verden, så vil man gerne have, at det der er bagved en, at det er noget, som ligesom er altid, som det var. Så samarbejdet er også om at udvikle både jer som forældre, og udvikle det unge menneske, og udvikle os som skole på tværs. Og det vil sige, at når de rejser hjemmefra for jer, så skal I jo sørge for, at I er klar til at modtage en ung voksen. Og det betyder, at de krav, vi stiller til dem her, som er krav, man skal kunne klare, når man flytter hjemmefra, dem skal I jo også være i stand til at spille videre på,
Hvis I begynder at forkæmpe dem som små børn, stadig kan de komme hjem, eller som ikke er ansvarlige unge mennesker osv., så begynder det at blive svært for os at spille. Og så bliver det for rart at være derhjemme, og så hænger I på. Så der er bare så meget guld på enden af regnbuen her, at hvis man kan gøre dem og spille med på den her selvstændige løsrivelsesproces, det her modlighedsprojekt, det er at skulle være sammen med så mange unge mennesker, helt nye rammer, nye skoleform, mange sprog, langt væk fra hvor I bor på modning, og så et år, hvor det er så intenst, at man også er ude at rejse 3 gange i alle 4 uger, så er det faktisk virkelig, virkelig vigtigt, at I bakker op på den måde, at I ikke er de gamle forældre, men de nye forældre. Og samarbejde, det handler egentlig om, at vi prøver, så vidt det overhovedet er muligt, at bygge på tillid og respekt, at vi prøver at støtte, at den enkelte har en frihed i forhold til andre, og det er der, hvor vi har vores styrke som efterskole. Vi har i forhold til andre efterskoler et meget, meget lavt frafald af elever, og det frafald er ikke kun elever, som rejser hjem, fordi de har hjemvej, eller er for syge til at være på efterskole, eller det er også elever, der rejser hjem til Asien, og skal gå i skole, hvor de starter om vinteren i deres sommerferie. Ikke? Sådan er det jo også rundt omkring i verden. Men vi har det her lave frafald, tror jeg, siger eleverne, føler vi gensidigt, også forældre og elever, fordi vi så til giver dem en følelse af ansvar for hinanden, og et ansvar for den frihed, de har sammen. Og den respekt, det kræver, at man håndterer, at hver sær har frihed. At man også giver respekt til den, der går over og finder venner et andet sted. At det ikke er dem og os, men det er plads til små fællesskaber i det store fællesskab. Accepten af, at vi er forskellige. Det er sådan set det, der gør, at vi ikke har et frafald. Det er under 4%, så det er gennemsnit på efterskoler og andre klasser. Gennemsnittet på alle efterskoler er 15%, de store efterskoler er 25%. Så Danmarks tredje største efterskole har frafald på under 4%. Det skyldes det, vi skal igennem nu, fordi vi samarbejder om det. Og det, der er rigtig vigtigt, det er, at vi alle sammen efterlever skolens første positive regel. Og vi gjorde det samme som andre efterskoler, da vi startede for 20 år siden. Vi sagde, at det eleverne ikke måtte. Og så var der en ung mand, der hedder Mike, han kommer her den 22. juni. Han er halve matchespiller, han laver headbanging, jeg ved ikke, om han siger andet sted, ikke kralder rundt derinde. Men på det tidspunkt, der gjorde den, så siger han, hvorfor er der bare en regel, der hedder, vi skal op for tårnet? Så kan vi prøve at sige det på en anden måde, for det lyder lidt som om, jeg skælder ud. Så siger han, nej, der skal være en regel. Og den første regel er, at alle sammen har pligt til at skabe et godt efterskole for hinanden og vise respekt for hinanden. Og det var det, vi så formulerede som den første regel. Fordi så var det en positiv regel. Det var en positiv forventning. Det var også en forventning, der gjorde livet nemmere for mig. For så kunne jeg spørge eleverne, hvad er det egentlig, du har lyst til at gøre, før vi gider at være sammen med dig, før de andre kan holde dig ud, før du ikke skubber dine forældre igen eller dine bedste forældre. Hvad vil du egentlig gøre godt igen, i stedet for at banke eleven i hovedet? Så blev det til en konstruktiv dialog om, hvad kunne man gøre godt igen. Jeg spurgte sjældent, hvad de havde lavet, for det vidste de godt begge to. Også det her med, at samarbejde mellem forældre og elever og skole er så ustyrligt. For der er altid flere versioner af en historie. Nogle elever er verdensmester i voksensplitting. Det vil sige, at de fortæller en god historie derhjemme om, hvor svært det er at være på efterskole, hvor få venner man har, ingen kan lide mig, og lærerne også en tyran, og husalfen, altså, det lyder som gode mennesker, husalf og husfe, de spiller elendig musik om morgenen, men de kommer jo ind ud af sengen. Og mor og far hopper lige i den med begge ben og siger, det er også synd for dig. Så er I igennem særen. Så skal I til at vinde terræn igen og sige, at du rejser hjemmefra for at blive voksen og selvstændig. Og det vigtigste, det er sådan det med, at man skal lære at gøre det rigtige. Og det rigtige er ikke at spille folk ud mod hinanden, det rigtige er at fortælle en historie, så man kan tåle at se begge sider. Fordi det vi ser på efterskolen, det er, at den, der fortæller historien hjemme om, hvor svært man har, det er den, der er god til at navigere i kammeratskaber på skolen. Det er den, der er god til at finde ud af, hvem der vil være gode venner, hvem der er sådan lidt gangster, og hvem der sådan lidt, og som kunne være lidt spændende at være sammen med. Det spil, det har vi altså set så mange år nu, så der er flere sider af samme sag. Og det handler om, at man skal være god til at gøre det rigtige. Og hvordan finder man ud af, hvad er det rigtige? Det er faktisk testen på at blive voksen. Hvordan gør man det rigtige? Og hvis man gør det rigtige på andre skole, ved at vise hensyn til andre, så opstår der noget, der hedder givisme. Og givisme er en form for fællesskab, som er ekstremt givende. Fordi hvis jeg giver dig tid, noget fællesskab eller opmærksomhed til hinanden, så får jeg 10 folk tilbage igen. Og hver gang vi ser det her
Det starter et eller andet sted med nogle elever, der er lidt stærkere end de andre, er gode til at lave bål om aftenen, gode til at lave rundbold, gode til at lave en fælles kærestetræer fra hele skolen. Det tager omkring en uge at sætte det op. Så får de bare så meget tilbage igen, og det smitter så meget i vandet. Og unge mennesker, der oplever det her fællesskab, hvor man giver til hinanden, i stedet for bare at være ego-tripper og sætte sig ned og vente og være ligeglad med, det kan være bordet eller det kan være kontaktgruppen, det giver bare så meget. Og får man bare prøvet det én gang, så ved man ofte, hvad der er det rigtige at gøre. Og det er at stå sammen. Skolens regler og rammer, og nu får jeg lige læst op, fordi det gør eleverne også, og det gør vi den første skoledag eller den anden skoledag. Mobbing accepteres ikke. Det er jo de modsatte regler af den første regel. Man må simpelthen ikke træde på andre, man må ikke grave huller under andre ved at bagtale dem osv. Og man må slet ikke være racistisk i forhold til hinanden. Og faktisk er det den regel, vi sætter hjem for på andre skole. Hvis ikke man forstår, at man ikke skal mobbe, at man ikke skal holde andre ude osv. Der er dog en lang graduering i forhold til, hvornår det er mobbning. Og vi har jo også på rande elever, som ikke har følt det fuldt. De hører hjemme i idrætsklubbene, i spejderbevægelsen, i skolen og andre steder, så føler egentlig, at de står lidt udenfor. Og de er meget notale for følelsen af, at nu bliver jeg mobbet. Til gengæld, når de så oplever, at det her får opmærksomhed, ikke er mobbning. Og den måde, man læser det her på, egentlig er, at det er en invitation til at lege sammen. Om det så kan være en småbrydning, eller det kan være en tur i brusen, eller hvad det kan være. Men det kan være på et niveau, hvor det faktisk ikke er særligt stort. Men man skal vende sig til, at her vil man hinanden godt. Og det er det, vi så prøver at takle. Der er desværre også nogen, der ikke finder ud af det, og som egentlig bliver ved med at skubbe til andre, sådan, hey, hold, hæve sig selv ind over andre, grave huller under, lave slader osv. Og så stopper man simpelthen på andre. For det er for ødelæggende af individet. Ingen euforiserende stoffer, det vil på rigtig mange andre skoler være den første regel. Det gider ikke til stoffer, det gider ikke en has osv. i sexen som sådan. På andre skole, der vil simpelthen beslutte, det er den regel, der hedder, at man må ikke fjerne sig fra fællesskabet. Man skal kunne se hinanden i øjnene og være en del af fællesskabet. Vi skal ikke være usikre på, om man kan regne med dig. Derfor må man ikke tage stof. Det er sådan set, som det er. Og så skal I vide som forældre, at vi tester eleverne. Og vi ringer hjem til jer og siger, nu tester vi jeres elev. Fordi så bliver vi den der hårde mur, der hedder, du kan ikke tage stof på andre skole. Og når man så sidder i til en fest, hvor der ryger bare ind, eller der ryger noget andet ind, og de andre sidder hjemmefra, og nogen er begyndt at ryge noget has eller noget andet, så kan man godt sige, det kan jeg ikke, så ryger vi det skoleår. Hvis man så ryger i, så kommer man og siger det, og så tester vi, og så ryger man i et testprogram, så man simpelthen får lov til at være på den her lille ø, hvor der ikke er det her pres om, at man skal ryge, eller man skal tage det stop, eller noget andet. Og det har virket rigtig, rigtig godt. Det første, vi siger til eleverne, det er, stoler I på os voksne? Stoler I så meget, at I vil komme og spørge os og fortælle os, hvis der er en kammerat, der har det svært, en der måske er mistanke om, at man ryger has, eller man gør nogle dumme ting, stoler ikke på, at vi vil hjælpe dem. Og det vil vi i første omgang. Men der er et sted, hvor vi ikke hjælper. Og det er, hvis man tager stoffer med på skolen, alkohol med på skolen, så ryger man altså ud. For så har man udsat så mange unge mennesker for sådan et pres at skulle sige nej til det her, og man har fået modsat, man har også skabt en enorm skam og en enorm usikkerhed hos forældre, og ikke mindst bedsteforældre. Og skal I lægge pres på jeres unger, så skal I bare sige, hvad siger mormor til det her. Det gør rigtig ondt på de unge mennesker, for der er nogen, de ikke vil skuffe, så er det bedste forældre. Det går med jer forældre til nogen grad. Så vi vil gerne være en testmur, vi vil gerne være en pædagogisk mur for jeres unge mennesker. Og det skal I vide, at det vil vi være, for alternativet er der ikke. Hvis vi bare lader stå til, så sejler det, og det gider det simpelthen ikke. Det opdrager ikke ungerne. Det gælder cigaretter, snus, e-cigaretter. Det er ikke tilladt. Vi har en elev, vi sendte farvel til i år, fordi han havde oprettet en mobile paybox, der hed brusen. Og det var snus. Og det var skidesmart lavet, fordi mor kunne ikke opdage den her mobile paybox, der hed brusen, fordi alle ville give brusen sammen med ham. De overførte bare penge til ham, ikke? Men så blev det lige klogere. Den havde de ikke set før. Og når man så har taget snus til en hel skole, så er der så mange, der ved det, at man faktisk har brugt så meget tillid, så må man lave en chok derhjemme i stedet for. Sengetider holder vi ret fast på, fordi som I også måske kender til teenager, så er det sådan, at de har brug for den her søvn. Så det er på nat på værelserne kl. 22-30 ro på værelserne, og I skal vide, at der er vågen natterøst på. Så vi går altså rundt og holder øje med, om eleverne sover eller ej. Vi kan ikke være alle steder. Elever, der har en idé om, at man skal lave nattevaren, det står på den bucketliste, jeg downloadede fra nettet. Og nu skal vi have en lille øvelse for jer lige om lidt.
samvær på tværs af køkkenet, men når ikke have sex på armen efter skole, så skal jeg definere, hvad det er. Nogen, der vil hjælpe. Nå, sjovt, jeg har ikke hørt før til spændt eller noget. Det tror jeg ikke, når vi spurgte, at jeg vil vise. Jeg plejer faktisk at vise. Jeg siger alt hertil, og med bukser på. Alt over, det er normalt hormonforstyrrelse. Og så skal I ikke bringe os i belejenhed. Altså, vi skal kunne gå ind på værelset, jeres kammerater vil kunne komme ind på værelset, man skal kunne være sammen på skolen. Og hvis man så får en kæreste, og man forbryder sig mod de her regler, så skal man ringe hjem til mor og far, mens de hører det. Kan det sige det en gang, så er der rigtig mange, der prøver at gemme den her drift, man har som teenager. Hvorfor har vi ikke sådan en sokkeoverkring? Hvorfor har vi ikke sådan en, hvor man hænger en strømme på døren? Som man har på rigtig mange efterskoler, især fra 70'erne og 80'erne. Fordi vi har elever fra hele verden. Og kunne I forestille jer, at hvis I kom fra, I kender amerikansk kultur, I kender afrikansk, I kender forskellige religioner, I kender forskellige steder. Det er bare ikke okay, og så kan vi ikke være international efterskole. Så der er også en omkostning. Til gengæld kan I forældre jo sige, hvad med at få piger der hjem på weekend? Skal Peter ikke lige med mig hilse på os? Og ved at hilse i sommerhus i weekend, kan låne huset. Var det en idé? Det gør I sikkert nogen af allerede, hvis I har større søskende. Eller ikke kender til. Så samvær på tværs af køn. I må gerne på Ravnøgskolen komme og besøge hinanden på værelserne. Og vi har en del forældre, også internationale forældre, der synes, det er bare meget virkelig mærkeligt, at pigerne ikke kan få lov til at klæde op inde på deres værelse, uden der står en dreng. Det kan man også. Man skal bare være der, hvor man siger, at vi skal klæde op og lukke døren efter dig. Okay. Men at lave faste regler for det her, bliver også et område, hvor vi skal håndhæve, at der må ikke være drenge og piger på hinandens værelse. Det er unaturligt for de unge mennesker, fordi det kan godt være, at de er meget bonerte, men de er godt nok gode til at krydse over imellem hinanden. De er venner på kryds og tværs, og ikke kærester. Faktisk skal der rigtig meget til at være kærester. Man skal gå så langt, som man opretter en Facebook-profil og siger i forhold. Så vi har stort set ikke nogen kærester på Ravn Løsskole, til mig. Jeg plejer også at sige til de unge mennesker, lad nu være med at tage brødrene til bageren. Få nu slået op derhjemme, inden du kommer på efterrejse. Tyveri accepteres ikke, og det gør det ikke, fordi de unge mennesker dømmer tyveri hårdere, end de dømmer stoffer. Lød det mærkeligt? Hvis ikke jeg kan stole på dig, fordi du tager mine ting, så er du ude som kammerat. Og jeg kan sige til jer, at det går som en virvelvæk igennem en kammeratskabsblok, hvis man stjæler fra hinanden. Og vi oplever næsten ingen tyveri. I år har der ikke været noget, hvor man er gået over på tyveri. Der er nogen, der har sagt, min mountainbike er stjålet, det er den også, men de satte den også ulåst foran hoveddøren. Og så var der lige nogle polakker, der skulle starte en cykelbutik. Det har vi råd til at sætte den nu indenfor, så nu får den er låst, eller nu afleverer nu det DSL-nummer osv. Penge, det er ikke stjålet. Mobiltelefoner bliver lagt alle steder, de koster mellem 6.000 og 12.000 kroner. Og der er ikke sådan, der ligger 5 stykker på kontoret hver dag, dem har man glemt. Så ja tak. Earpods. Okay. Der er rigtig meget låneri, men der er mere glemmeri, end der er tyveri. Så det var det. Og det der er meget vigtigt at sige til jer, de her regler, det er dem er vi altså nødt til, når vi er 530 unge mennesker sammen, så skal vi altså omhjælpes. Så er der faglig udvikling og samarbejde. Nogle af jer vil sige, at det her år i 10. klasse skal være et højskoleår. I skal bare slappe af, og ikke noget fagligt pres, og I skal bare osv. osv. Det er det. Omtrent det værste, I kan sige til jeres unge mennesker. For de ved godt, at I bliver skuffet, hvis de kommer med 2- og 4-taller, efter de har fået 7, 10 og 12. Så bliver I alligevel skuffet. Det værste, der sådan set sker, det er, at de selv bliver skuffet. Og mister det fodfæste i forhold til, hvor gode de er, når de nu møder dem, der er i deres ungdomsuddannelse. Og man kan sagtens have et fedt fællesskab, når man også tager sig sammen og laver noget og lærer noget sammen. For husk, de sidder på niveau til undervisning. Så når de har givet sig selv 7, 10, 12, eller 4, eller 2, så sidder de på et niveau, hvor de andre har det niveau. Og det vil sige, der er ikke nogen undskyldning. Der er ikke nogen, der underviser over hovedet eller under hovedet. De underviser i øjenhøjde. Og her har du chancen for at lære noget mere, og være i et fællesskab, hvor det også handler om at lære noget sammen, og få fyldt noget viden i rygsækken. Og den gave, den er virkelig, virkelig uvurderlig stor, hvis man skal videre i systemet og have værdi for sine venner, have værdi over for sig selv og sine forældre og bedsteforældre, og den uddannelse, man skal tage, så er det virkelig en stor værdi, at man også kan være i det system, og det er fra 8, 10 til 14, 30, 5 dage om ugen.
Og når man er i 10. klasse, har man flere dage, har man hele dage, hvor man har valgfag, altså interessefag, hvor det ikke er dansk, engelsk og matematik. Så det kan man sagtens. Så vil I ikke nok gøre sin tjeneste. Ikke at spille kortet. Nu kan jeg bare slappe af, og nu er det bare et ferieår, og nu kan jeg bare tage ud og rejse. Jeg er bøde for at sige ferie, har jeg lige anført i dag. Så det hænger bare sammen. Og især det der, når man så skal afsted på rejser. Og så vil lærerne, de vil undervise i naturfag og landets geografi, og den verdensdels geografi, den verdensdels politik, den verdensdels religion osv. Og så ikke har været der, og ikke har fulgt med osv., så står du der som sådan en måbende turist på en charterrejse, ikke fanden og en brik. Og det gør de andre altså. Så det er noget med ikke at få givet indtryk af, at det bare er et slappe år. Det er et år, hvor du gerne vil slappe af samtidig, når du lærer noget, men så gør det bedste, du kan. Mobil og digital dannelse er sindssygt vigtigt. Vi tager deres telefon de første 10 dage, og de siger tak til os, da I forventede det. De er så kloge på, hvad den telefon gør ved dem, at de faktisk glæder sig til, nogle af dem, at være uden den. De ved godt, hvad fælles skal være uden mobil og skærm. Og de har en computer, der er online på den. Det øjeblik, de slår den op, så de kan godt skrive til jer på Messenger. De har ikke fået ret mange postkort. Jeg er så umiddelbart, har de det. Ved I, hvor frimærket skal sidde på et postkort? Et år var det testen for at komme op på højniveau i tysk og i dansk. Der er ikke nogen på højniveau efter det. De skriver over hele postkortet. Har de fået pakke fra jer? Nej, det har de heller ikke, fordi det er noget, man køber og giver osv. Så kommer det med dager osv. Det er det år, hvor I skal gå lidt konventionelt til værks. Send en pakke, lav en overraskelse, send en hilsen osv. Send den 5 uger før, hvis det skal være på Danmark. Og mobiltelefonen, den skal næste år være på værelse, og det er altså noget nyt det her. Den skal være på værelse fra kl. 8.10 til 14.30, men det dur ikke med profilfag og kulturfag om eftermiddagen uden mobiltelefon, for der er den en kæmpe sikkerhed for os. Og der kan være rigtig mange informationer, man skal have, når man skal i gang med at ud at dykke, ud at sejle, ud at ride, ud at svømme, eller dyrke noget fælles på et hold osv., så er der mange informationer, man skal have. Så den ligger på værelse, mens der er skoletid. Det her har vi gjort i år. Vi har lavet alle de forsøg, vi gerne ville. Vi har taget telefonerne en længere periode, vi har taget dem i fælles timer om aftenen, vi har taget dem sammen med elevrådet i det her tidsrum fra 8.10 til 14.30, og så kom regeringens anbefaling, og det var fra 8.10, altså skoletiden. Så vi følger lige regeringens anbefaling. Det bliver spændende, hvordan det virker, men det er en stor hjælper i hverdagen. Vi ser det som en stor hjælp. Alle skoleplansbeskeder går på telefonen. Men det er en fjende i fællesskabet, og det er det simpelthen, fordi man kommer til at sidde 6-7 søde sammen, og så sidder alle og kigger en skærm. Og jeg siger det hver gang, du er godt blevet skærmglad. Det griner ikke længere. Så har vi Peter Christensen. Jeg fandt det pæne spillet, for han godt nok ser sur ud. Altså, er der sindssygt pædagogisk leder, vi har. Han skriver alt ned i en bog, som jeg har gjort. Du må ikke skrive ned i en sort bog, så er de bange. Det skal være en rød bog. Han skriver alt ned i den sorte bog og den røde bog, og så har han bare et motto, der hedder dialog vokser man af, afklaring er sund for dig og dine forældre, og til sidst, hvis ikke det kan fungere, så må vi splittes. Og det er meget, meget, meget sjældent, vi når til den sidste, heldigvis, for det har enormt store konsekvenser for både barn og voksne, men også for skolen her. Vores konsekvenser, det er sådan, at eleverne de siger stadig, at det er straf, og vi siger konsekvens. Ja, må I godt hjælpe os lidt. En konsekvens, det er betydningen, at du har overstået en regel, som gjorde, at nu skal vi til at bruge en masse tid og krudt på dig, og du har ikke forstået, hvordan du klarer det selv, osv. Men så skal du gøre noget godt for andre. Og vi har en lang liste af konsekvenser. En af de hårdeste, det er at lave pandekager i hele skolen. Det tager altså en uge og en af din fritid. Man bliver rigtig træt af pandekager. De fleste skal jo spise 2 eller 3, så det er sådan en fed hel uge. Det kan også være, at man får ryddet op ud i skolegården, eller man får hjulpet køkkenet, eller man får fjernet alt det panten rundt omkring, og så videre. Og så har vi et motto mere, der hedder, jeg idømmer dig efterskolefællesskab. Fordi nogle gange er det her med at overtræde regler faktisk et udtryk for, at man er på vej ud i krise. Altså man er begyndt at finde de forkerte venner, der spejler ind på det negative, der måske ikke gider komme til undervisning. Og det kan være, at man måske har fået sådan en festgruppe, man skal hjem og en fest i et eller andet sted, en større by, et eller andet sted, mor og far tænker, at det er dejligt at få nogle venner, ikke? Men de sejler rundt, og forældrene kan ikke overskue det. Så det kan være skråplanen, man kommer ud på. Så derfor er det sindssygt vigtigt, at I kommer ind og siger, det var det år, du, der skal din fællesskab ikke være i en store by, eller i til fester i weekenden. Der skal du være på efterskolen. Det er rigtig sundt for dem, helbredsmæssigt, vil jeg sige. Og også godt kammeratskabsmæssigt.
Så det at blive på efterskolen og være her nogle weekender, det at være i fællesskab, det er noget af det allerbedste. Så har vi alle hjælpere, og det er huslæger og hushjælper. Og den er altså fem af, og de er der og svæver hen over eleverne. De siger godmorgen til dem, de er der, hvis der er nogen, der er syge og brug for en samtale, nogen har brug for medicin osv. Det er meget, meget vigtigt, at I er i dialog med de her hjælpere og kontaktlærere, hvis I føler, at der er noget, der er ved at gå galt. Så er det super vigtigt, at I er det. For de vil gerne gribe ind og bruge tiden. De fleste af dem har en hund med på arbejde. Og hvis man nu oplever, at man er trist og ked af det, at man har en hjemmeved, så at gå en tur med den hund og et par andre, så er snakken bare væk fra det hjemmeved. Det er super godt. Vi har også en anden, der hedder det, vores dyrefarm, Greenfinger, og gå op der og være med til at klappe nogle geder og gå ud efter en alpaka, det gør også en god dag. Hvis I har noget mistrivsel og har mistanke om det, så kontakt kontaktlærerne og kontakt vores husfærd og husalfer. Gør det, fordi I kan ikke regne med, at det bare går, for det gør det ikke. Det er der, hvor I kan risikere, at I får et liv hjem i utide. Hjælp os med at gøre opmærksom på det. Skal I skille, skal I have flyttet fra huset, eller en bedsteforælder dør. Dør hunden sågar, ens guldfisk, så er der en krise under opsejling. Og det skal vi vide, så vi kan tage os af det. Gode råd til jer, det er fra efterskoleforeningen. Giv slip og jagt til udvikling. Det var det, jeg startede med at sige, at det også er en opgave for jer at få nogle voksne over. Og det gør jeg faktisk ved ikke at være de forældre, I var, men nogle nye forældre, nemlig dem, der tager imod til weekender. Sørg for, at de selv kommer ud og putter tøjet i vaskemaskinen. Sørg for, at de selv rydder op på værelset, inden de tager afsted. Sørg for, at de selv er med til at rydde op efter sig ved bordet. Og måske være med til at lave mad lørdag aften. Fredag kan de ingenting. Fredag aften, der er der Disney-sjov på friller, og ved det hygge og afslappning. Og vær åben omkring problemer og udfordringer med eleverne, der er interesseret i efterskolelivet. Det går ikke at spørge, hvordan går det, så svarer det fint nok. Det er sådan set det modsatte, at det går godt. Fint nok betyder, at det skal ikke blande dig i, og det skal det. Så hvad har du oplevet? Jeg så på Facebook, at der var is, der var caféaften med is over i Ramhus. Gik du derover? Var du med til rundbold forleden aften? Eller, nå, jeg har hørt om Elisa. Hun virker da meget sød. Måske skulle I her have 50 kroner til en pizza. Det går ikke længere. 100 kroner til en pizza. Hvis I skal lave en date, eller hvem er din gala-partner, eller har du været til lanché? Stil et spørgsmål ud fra efterskolelivet, så det handler om efterskolelivet. Ikke om man har det godt eller skidt, altså ikke om man er i trivsel eller ikke i trivsel, for det kan de unge mennesker ikke svare på. De har det bare. Altså de er slet ikke kommet på det niveau, at de kan reflektere så meget, hvis de har det skidt. Så er det sådan, at jer, der er nogle bøgehoveder og bare blander jer. Og så husk, at efterskoleåret, det er hele pakken. Det siger jeg altså med stor alvor. Fordi hele pakken betyder, at der skal være modstand. Der skal være svære tider. Der skal være værelsesproblemer. Der skal være nogen, der er på vej til at blive smidt ud af efterskolen, fordi de har taget stoffer. Men der skal være nogen, der har drukket alkohol og gemt det. Og hvad hedder det? Det er svært at finde ud af, hvem der har gjort det. Og skal man sladre til lærerne? Skal man sige det til en voksen, man har tillid til, at man kan gøre noget ved det? Der skal være modstand. Fordi man kan ikke vokse til at blive selvstændig og moden, hvis det bare smører det hele. Der skal være nogle op- og nedture ind imellem. Vi vil ikke pakke dem ind i vats. Men hver gang der kommer en op- og nedture, så snak med dem om, at det her det er faktisk noget, du lærer ikke meget af. Det er noget, som giver dig en robusthed. Det er noget, som du skal blande dig i, hvis det er, du føler, at du gør en forskel og hjælpe en kammerat. Det er noget, du skal blande dig udenom, hvis du bare bidrager til at lave til slader og dømme nogen på noget rygter og sådan ting. Så at være voksne i den parentes, der hedder, være voksne med følelse. Fordi de har det svært, de er kede af det, de er sårbare, de er usikre, men være voksne med følelsenhed. Så plejer jeg at sige noget om Rambo-forældre, Rambo-dads og curling moms og helikopterforældre. Skal jeg sige noget om det? Hvis jeg oplever en af jer forældre, som har rigtig travlt, og jeg kan pege på jer efter nogle måneder, fordi jeg ser i dagbogen, hvad I ringer om. I tager dem fri til koncerter, I tager dem ud til, fordi I måske er familien i sommerhus tidligere, I tager dem ud til en vinterferie, jeg glæder jer til, I tager dem ud til de syge over de lidt snøfter længst, de kommer først tirsdag aften. I tager dem ud af efterskolefællesskabet, I gør dem stor, stor skade. Hvis der er nogen, der har brug for en pause, hvis der er nogen, der har brug for at lige få lidt luft og så videre, så ringer I til husfæen og kontaktlæreren, og så aftaler vi, at man kommer tidligere hjem om torsdagen for eksempel, eller man får det luft til om mandagen, eller at man lige har en samtale, når man kommer op på skolen med kontaktlæreren, og det kan være, når du som forældre har tid. Det vigtigste, det er, at vi arbejder sammen om,
at vi har en dialog, og ikke bare trækker eleven ud. Når der så er nogle elever, og nu taler jeg særligt om piger, der kommer i udfordringer, de har dannet en pigegruppe, og de har fundet ud af, at nu skal de på natteravn. Og de er blevet bosset i natteravn, og de har rendt over til et andet hus, og de har rendt rundt og danset foran drengenes vinduer, og drengene er særdeles stolte af det. Det er pigerne egentlig også, indtil de møder vores nattetilsyn. Og det, de vil ikke sige nattetilsyn, det er sin voksne ord, de siger vagten, nattevagten. Det er ligesom vikaren for helvede, ikke? Det er simpelthen ikke velbøde. Og nu er det bare døde i alvor. Nu prøver de så, inden den her lærer når at ringe hjem til mor og far næste morgen, eller kontakte med noget. Nu har de bygget historier hos jer. Nu træder far eller mor ind i rollen, der hedder, hold da op, nu har de endelig fået venner, nu har de endelig fået hjemmefra, nu har de endelig fået den frihed at lave det her. Hvad er der så galt med det? Og det ringer Peter så og siger til jer på en meget kærlig og bestemt måde, at hvis det brænder her på Randløsskolen, og vedkommende ikke er i sin ting, så er der altså en voksen, om det er os eller en brandmand, der bliver ved med at lede til, at jeres barn er fundet. Og så skal man ikke stå over ved et andet hus, eller rette rundt i byen eller noget andet. Så skal du være der, hvor det er. Og det er den eneste regel, vi ikke overhovedet kan græde over i forhold til natteravn. Hvis man er gået ind på et naboværelse, så snakker vi om det. Hvis man er gået ind i skillestuen, for at det er snart kærestesår igennem, så snakker vi om det. Men man render ikke mellem husen og udsætter andres voksne liv og helbred, hvis der kommer en brand. Så sådan er det. Og så er det, hvis det her forældreopbakning, så skal man sige, det vidste du godt, da du startede. Sådan er det. Du må tage din konsekvens eller straf. Konsekvens. Så vil jeg lige sige omkring personlig kommunikation med skolen. Der er rigtig mange, der spørger på Facebook. Har vi fået det? Har vi ikke fået det? Og nogle gange har I ret. Det har I ikke fået. Fordi man får det 4 uger før. Det er simpelthen en erfaring. Og der vil jeg sige, 6 år på universitetet, ikke? Var det ikke en der fra, så sagde 6 år psykolog, så ved man lidt andet, ikke? Ja, så vil jeg sige, jeg har studeret kommunikation 4 uger før, det er det rigtige tidspunkt. Det kan jeg ikke græde på. Så 4 uger før cirka, der er der information om, hvornår man skal møde til arrangementer, og hvem der, og så der er tilmelding 2 uger, finder en uge før osv. Det er den rytme, så ligger der alt for meget information. Det er 4 uger før. Og der er det så, hvad man skriver på Facebook. Jeg svarer også på Facebook en gang imellem, hvis jeg synes, det er sådan, det her, det kunne jeg godt lige svare på. Men jeg vil helst ikke være på Facebook i forhold til skolen. Der var Facebook rigtig godt, det er til, at jeg er forældre sammen og skrive til hinanden, der er den her fest, der kunne hjælpe med det. Jeg har den her bekymring omkring den her weekend osv. Men husk, at elever trækker ind i alle vores Facebook-grupper på en eller anden mærkelig måde, under pseudonymer, så de ved, hvad de skriver. Og der er nogen, især piger, der hader deres mødre, for de skriver noget pinligt. Forsikringer. Man skal have en ansvar for uløst forsikring, når man går på efterskole. Jeg tror, jeg har det. Vi dækker rejseforsikringer, men vi dækker ikke elevernes bagage. Skal man tegne, eller har man en ulykkeforsikring, rejseforsikring i sin familie, så er det, at det her skoleår, det er en rigtig god idé at gentegne. Det er det, fordi altså, vi har selv forsikringer, vi dækker bare ikke bagage, men det at være genforsikret er super godt. Altså, det er faktisk en god idé. Så noget som patienttransport, det betaler vi ikke for, men vi kører i øjeblikket til læger. Det ligger til at lukke lægehuset i Varum, så der ligger lægehus cirka 20 minutter fra. Det ligger vi så kører til alligevel. Og så er der vaccinationer. Det er jeres ansvar, at de kurser eller rejser, der tager med på kulturfag og profilfag, at de er vaccineret. Men vi tilbyder at lave vaccination her på skolen af danske lægers vaccinationsservice. Der er ikke en stor rabat. Kender man nogen, der kan vaccinere selv, så gør det gerne, men det er jeres ansvar. Vi tjekkede i gamle dage, at de havde alle vaccinationer, vi tager afsted. De er simpelthen for komplekse, så det gør vi ikke længere, det er jeres ansvar. Alt med pas, alt med blå sygesikringsbevis, alt med gul sygesikringsbevis, alt med penge, det er jeres ansvar. Så passet skal de selv opbevare. Jeg har lige haft en elev for et år siden, der prøvede at rejse til Australien. Nej, New Zealand på det forkerte pas. Det var det pas, mor og far havde liggende, man havde glemt, de havde, så de havde købt et nyt pas. Så koster det en ny billet til 18.000 kroner. Man kan ikke rejse på et gammelt pas. Økonomi, det er sådan, at her 1. juli, den kommer i løbet af ugen, og har fået en opgørelse over den første rate, og man betaler på Randløsskole. Det er noget nyt for jer, der har haft børn på skolen før. Man betaler hver måned, og vi starter 1. juli, og så betaler man til 1. maj. Hvis man afbryder skoleåret, så koster det 8.000 kroner. Det er sådan en straf. Det man godt bruge at straffe. Nej, det er ikke, fordi vi jo ikke har. Vi har brugt en masse penge forud på mange rejserne.
Når man er på kulturbadsrejsen, så har man ikke brugt opsparingen til at rejse til slutningen af sommerferien. Når man har været på den her fællesrejse i januar, så har man ikke brugt pengene fra marts eller fra december og så frem til januar og februar på de ekstra omkostninger, der er på at rejse. Så det er den måde, vi gør det på. Vi må ikke sponsorere nogen, der så stopper bagefter. Så derfor er der den her konsekvens. Og når man betaler for et skoleophold, så skriver man juridisk under på, at man accepterer de vilkår, som jeg har gennemgået nu, som forældre, som myndig person. Men når man betaler en profilfag, kulturbadsrejse, det kan bare være med 1 krone, selvom rejsen skulle være gratis, eller det skulle være gratis. Betaler man med 1 krone, så har man brugt sin juridiske position som voksen og forældreansvarlig, forældremyndig, på at sige, jeg ved godt, det her det kommer til at ske, og jeg accepterer de vilkår, det kommer til at ske på. Så har vi brugt det system. Så har vi det frivillige forældreråd. Det er noget af det største, mest positive, jeg har oplevet på Randerskole. Det er, hvordan forældre støtter hinanden i at give eleverne et mega godt fællesskab. Og hvordan forældrerådet, de her forældre, gerne vil vejlede mig som en ekstra bestyrelse i forhold til det, vi laver som efterskole. Og mange katastrofer bliver afværget, fordi jeg får et hint fra en forælder. Nu bliver der snakket om det her, nu er der usikkerhed om det her. Nu snakker man om det her i samfundet. Hvad gør I som skole i forhold til alkohol? Ved I godt, at Sundhedsstyrelsen, Efterskoleforeningen, Højskoleforeningen, Danske Folkeskoler, Danske Skoleelever, ej, de har godt nok ikke stået under, heller ikke gymnasieeleverne, på, at der ikke skal være alkohol til elevfester. Eleverne har ikke været med på det her, men de voksne synes, alle organisationer, især Sundhedsstyrelsen, at der skal ikke være en fest, hvor man har alkohol, når man er under de her 18 år. Det er en samfundsdiskussion, som I kommer til at være en stor del af i de kommende år, for jeg tror, der bliver lovgivet på det her, fordi man kigger mod Island. Vores forældreråd er med til sammen med eleverne at arrangere nogle elevfester, som ikke findes overhovedet i Danmark. Altså det er totalt styret. De har en total drejebog for det. Der er sågar en forælder, der ikke har børn på skolen længere, men som er MBA i management og ledelse og organisation og alt muligt andet, som går ind og er med til at styre det her. Det er en overlæg, der står ude i det, vi kalder for Havlegården. Hvis der er nogen, der skulle have fået et for meget, så er det jo noget meget kyndigt. Besigtelse. Der står voksne mænd, der er dørmænd og har certifikat på det. Der er sågar en stof eller hasen med til at snuse til dem. Og eleverne, de køber ind på det her, fordi de ved godt, hvis ikke der er det der hårde mur rundt omkring, så får de ikke lov til at have de her fester, hvor de må have lov til at drikke alkohol for første gang. I bestemmer, om de må drikke alkohol. Det er jeres ansvar. Det er jer, der køber adgang til den her fest. Der følger et drinkskort med, og den her drinkskort, det er på 5 genstande. Det er typisk 2 klip per genstand. Der er gratis vand, der kan også være gratis sodavand hele aftenen. Så det er faktisk en ret billig fest at være til i forhold til det. Hvis man skal købe ekstra drinkkort, så står der en og kigger dig i hovedet, ved for meget sikkert en kursus i det, så dygtige de her forældre, der melder sig. Der er også rigtig mange forældre, som er med bare for at opleve det, og for at få lidt pause i at køre frem og tilbage. Hvis det her lykkes, at der ikke er alvor på skolen, så bliver eleverne, får eleven lov til at blive her på skolen, og gøre sig klar til festen. Få aftensmad herfra. Vi sætter aftenforfristninger med ud, og vi sørger for som voksne at dirigere ud til de her forskellige steder, hvor til busserne, og vi har bagagetags på hver eneste taske. Alt bliver afleveret i garderoben, og eleverne bliver kropsvisiteret, inden de går ind. Og tro mig, en pige kan godt gemme alkohol mange steder. Det ved de her forældre. Yes. Ja. Det er en diskussion, som eleverne og forældrerådet, eller festudvalget, som de kalder det, har hver eneste år. Yes. Det her det ender med, for der er 450 af de her elevfester, der er 60, der aldrig vil vælge på sådan en fest, og heller ikke andre årsager har lyst til det, eller må på sådan en fest. De har en fest her på skolen, fordi når de andre er ude af huset, så laver vi en fest her. Vi sørger ikke for, at det er kedeligt at være der. Vi sørger for, at det bliver rigtig, rigtig godt. Men de her elever, der så er til elevfesten, de må jo ikke komme tilbage igen samme aften på skolen. Så de sover rundt omkring ved jer, der bor i Nordjylland, i Aarhus og omvejen. Og det vil sige, at det er der, hvor man knytter rigtig gode venskaber. Det er, når man har set, hvordan hinandens forældre bor, så får man virkelig dannet nogle links. Man får lige hele historien med os. Så I skal, synes jeg, overveje, give os den gave og være med til at se ungdomskulturen. Og så også måske se, at det kan lade sig gøre at lave gode fester under trygge rammer, hvor de også lærer, hvad det her er for noget. For ellers er vi i amerikanske tilstande, hvor vi smider ud på dybt vand,
fra dag 1, hvor I ikke kan styre det længere, for så er det blevet 18 år, og så kan I bare feste igennem. I USA er det 21 år, men så har de bedste 3 år, uden at mor og far vidste det. Så det er ikke det. Kom til vores dage. Der er nogle besøgsdage. Den første dag, det er Vildsted Søløb. Varm op til en god tur på et par kilometer, eller en 4 km, 5 km løbetur, og så løb op til en halvmarathon. Om eftermiddagen, det her det er for familier, ikke også? Det er ikke konkurrence. Alle får en præmie. Flot præmie. Om aftenen, eller eftermiddagen, der er der, hvad hedder det, aktiviteter, profilfagsaktiviteter. Der kan I prøve at sejle, I prøver at prøve dygtigt, I møder adventure-aktiviteter, I prøver at danse, I prøver at lave musik. Og det er så fedt, når forældrene skal have de der sådan forældrebane, der giver nogen. Så kom og vær med til at starte med. Og overvej, om I skulle være AFS værtsfamilie. Når der nu bliver værelse nede derhjemme, og I har lidt mere overskud og tid forhåbentlig, så er det måske der, hvor I skal invitere verden ind. Og det kan I gøre ved at blive AFS værtsfamilie i weekenderne. Man behøver ikke at være verdens bedste ven med hinanden, som den elev, der går på skolen, og den elev, man har med hjemme. Men den elev, der kommer med hjem, vil være en gave for jer. Altså det er en elev, der er så teknisk over at få lov til at være i dansk hjem, dansk kultur osv. Det behøver ikke at være eneste weekend, det kan være de her hjemrejse-weekender. Hvis I gerne vil prøve det her, så er det altså her på andre skole, det er nemt. Hvis I laver en udvikling for et helt skoleår, altså en, der skal bo ved jer alle dage, hele året rundt osv., så kommer I selvfølgelig til at kende hinanden bedre. Men I har muligheden her for at stifte bekendtskab på udveksling. Og husk en ting. Når I sætter jeres børn ud og rejser i verden, så vil I forhåbentlig også gerne have, at de besøger nogle lokale mennesker og nogle familier, der lukker døren op for dem. Så det her det er sådan en bytte-bytte-en, hvor jeg vil opfordre jer til at overveje det. Det kan også være to familier, der går sammen over at blive AFS værtsfamilie og deler. Det skal bare gå tæt på hinanden osv. Men AFS står op i dag, det er jo en frivillig organisation, der er jo ikke betalt for at være værtsfamilie i AFS-systemet, og det er derfor, vi samarbejder med AFS. Fordi det er verdens største non-kommercielle exchange-organisation. Alle de andre, der har exchange, undtagen Rotary, der er der betaling af det, så det er noget andet. Så det synes jeg, I skal prøve. Og har I nogen søskende, har I lyst til at prøve sommerskolen, skal I, eller rammeløbsskolen, så prøv vores sommerskole. Den lukker for tilmelding her lige om lidt, så I skal lige være med på at være hurtige der. Der er cirka nogle mennesker fra 35 lande, det foregår på engelsk. Og i år, og sidste år, startede en sprogskole på engelsk, altså kæmpe kurser, som man ellers skal til at opfordre og kæmpe sammen med en masse andre unge mennesker på resten af verden, så der er ikke så meget engelsk. Her er det engelsk, der bliver talt på under hele sommerskolen. Og så er der en hel masse. Vi ses igen den 11. august, og det bliver, hvad hedder det, en stor dag. Det regner ikke den dag, solen skinner igen, det var tegningen, der var forkert, og jeg håber, at det bliver kæmpe fornøjelse. Til allersidst, så skal jeg sige noget til jer, som I ikke gider at høre. Det er sådan, at efterskolebussen har meddelt, at de ikke kører, som de har planlagt, som vi har fortalt jer. Fordi de er underskud på det. Men en god nyhed at gå hjem på, det er, at vi er nogle efterskoler, som ikke kan være bekendt, så vi går ind og lægger en økonomi under. For der er en værdikæde for os, der er også en sikkerhed og tryghedskæde for jer. Så vi danner nogle regioner, nogle grupper af skoler, som sammen afdækker, at der bliver betaling på de tomme sæder. Er vi på det? Okay. Hvordan kan I så hjælpe os? Ved at stoppe helikopterforældrene? Køling? Rambo Dad, der går ind og redder sin datter, der havde taget alkohol med på skolen eller noget andet, og siger, Ola, du er en kæmpe idiot. Det er jeg sikker, det er Peter i hvert fald. Og så, nej, du sætter pæsken, fordi det er skolefællesskab fra dør til dør, og det er trygt og godt. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at stoppe ved Fredericia og sende de svenske elever med toget det sidste stykke, og så kan de komme helt ind i Tyskland, og så kommer de til Flensborg station. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at nogle weekender at stoppe i Fredericia og sende eleverne med toget til København, og så kommer de også ind i centrum i København. Jeg kommer til at spørge jer om, hvad jeres kørselsbehov er. Jeg kommer til at lave en masse arbejde i næste måneds tid, for at sikre det her, fordi vi kan ikke have, at der ikke er en skolebus. Lad mig lige se, hvor mange af jer har sat sig på efterskolebussen. Ej, hvor er det fedt. Jeg bliver jo glad, fordi så er ikke så mange tomme sæder. Yes. Og det betyder så, at vi skal lige vide, at før efterskolebussen kom, der var det bare efterskole, der var Danmarks efterskolebus. Vores busser kørte, fordi vi ville være skole i Danmark. Så vi kørte til Padborg, vi kørte til Billund, vi kørte til Herning, vi kørte
til Aalborg Lufthavn, vi kørte til Aarhus og så videre, der var vores egne busser. Men de var tomme på vej hjem, så det var dobbelt dyrt. Vi havde lavet efterskolebussen sammen med andre efterskoler. Så fik vi jo fyldt op og samlet op, så vi havde flere busafgange, og vi havde flere busser og fyldt. Men efter corona, så har forældrene begyndt at køre selv. Og det har betydet, at efterskolebussen tager underskud i år. Det vil de ikke. Og det er det, jeg siger for nu. Så tusind tak for jeres opbakning. Tak fordi I lyttede til den her alvorlige snak til sidst. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se jer til den næste bus. Er der noget, ring og skriv. God kontakt her. God udsat for mig. Der er ingen ting, I skal gemme derhjemme. I skal ikke gemme nogle træls historier. Og så opdager vi det på skolen. I skal have det fortalt inden. Der er ikke noget, der hedder ny start. Der er noget, der hedder start, når vi samarbejder. Det er det vigtigste. Tusind tak, fordi I kom. Jeg tænker, at nu er kontaktlærerne, og jeg er også elever ved at dukke op igen. Men tak, fordi I kom i dag til Randers.